En gang fortalte Jesus sine disciple en lignelse. Det er en slags historie, som vi skal lære noget af. Den handler om en landmand. Jesus sagde, Guds rige er som en landmand, der såede korn på marken. Da han såede kornene, spredte han det bare ud over det hele. Så det ikke alt sammen ramte jorden på marken. Noget af det ramte vejen. Så kom fuglene, og det spiste alle kornene, som lå på vejen. Landmanden tog også nogle korn, som faldt på klippegrund. Det er ligesom sten, som der bare ligger en lille smule jord henover. Kornet spirede hurtigt op, men der var alt for lidt jord til, at det kunne vokse, og det visnede helt. Landmanden kastede også kornet ud over tidslerne. Og når tidslerne voksede op sammen med kornet, og faktisk blev højere end kornet, så kunne kornet ikke få nok lys fra solen. Og så visnede det korn også. Men heldigvis var der også noget korn, som landede i noget rigtig god jord på marken. Det voksede op, og da landmanden skulle høste, fik han rigtig meget korn. Noget af det blev til 30 gange mere, end landmanden havde sået. Og noget blev til 60 gange mere. Og noget blev til 100 gange mere, end landmanden havde stået. Da Jesus var færdig med at fortælle sin historie, spurgte hans venner, hvad historien betyder. For de kunne slet ikke forstå den. Jesus forklarede, at landmanden er Gud, og han gerne vil, at alle skal høre om ham. Ligesom kornet blev spredt ud over det hele. Nogle mennesker begynder at tro på Gud. Så snart de hører om ham, andre synes det er svært. Nogle mennesker i hjertet vil slet ikke høre om Jesus. Ligesom da fuglen spiste frøene på vejen. Så er der også nogen, der lytter til det. De hører om Jesus, men de glemmer det hurtigt igen. Ligesom da kornet faldt på klippen. Og andre mennesker har alt for mange bekymringer og tænker på alle mulige andre ting, end at være sammen med Gud. Det er ligesom med tidslerne, der fyldte alt for meget. Og så er der de menneskehjerter, som lytter til det, Gud siger, og som tror på ham. Det er ligesom kornet, der faldt i den gode jord på marken.